Kære videodagbog, det er i dag fredag den 22. august, og i dag slår jeg min kæreste ihjel. Det er meget simpelt. Jeg tager den her kniv og stikker i hende. Igen. Og igen. Det er en sjov ting at elske et andet menneske. Sara er meget smuk og meget dejlig. Nu har jeg filmet hende i 6 måneder, og hun siger altid, at hun skal over til Mette. Kameraet sagde noget andet. Du sagde noget andet til mig. Jeg vil ikke vide, hvad han hedder. I dag gør jeg det. I dag slår jeg hende ihjel. Dejligt at se dig. Ej, jeg har købt noget vildt fedt tøj, du skal se. Det er helt vildt fedt. Jeg skal have det på hende hos Mette. Ej, jeg er lidt. Jeg er travlt. Ved du hvad? Jeg tager et hurtigt bad, så kan du se det bagefter. Ja. Hvad synes du? Det er super lækker. Mm. Hvad er du på ryggen? Jeg har ikke noget på ryggen. Du har noget i hånden. Tak. Lad mig du se. Nej, kom nu. Jamen, nej, jeg har... nej, vis mig nu, hvad du skal har på ryggen. Jeg har ikke noget. Okay, så tager jeg dine briller. Hallo? Hej, Mette. Ja, jeg ved det godt. Ja, jeg kommer nu. Hej. Var det Mette? Ja, jeg er travlt. Jeg vil se, om du har på ryggen. Jeg lover, jeg viser dig det i morgen, okay? Du skal love det. Det gør jeg også. Okay, vi ses. Det lover jeg dig.
I morgen gør jeg det. I morgen slår jeg hende ihjel.